Velkommen til Toplinjen. Din ugentlige podcast med de vigtigste erhvervsnyheder fra både ind- og udland. Bag mikrofonerne finder du som altid Thomas Hartimer og Mikkel Rossing. Begge med en dyb passion for tech og den moderne businessverden. Vi er din kilde til de vigtigste nyheder, rygterne, de gode analyser og al den viden, du har brug for, så du altid er up to date i forretningsverdenen. Rigtig god fornøjelse, og tak fordi du lytter med. Så er det efterårsferie, Thomas, men ikke for os. Ikke for os, nej. Hardworking people. Vi holder altså ikke, vi holder ikke ferie endnu. Nej, der, der sker for meget i, i businessverdenen, erhvervslivet, til at vi kan holde pause. Ja, har du, ja, det sker som øh, altid Har du, altid. Bland... Mange har du ting inden... hjemme? Nej, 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 De, de, de er så også stadig dagpleje. Der er, ikke, der er ikke lukket der, heldigvis. Hvad med dig? <laughs> heldigvis. Er du på barsel? Jeg, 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 er på barsel, ja. Min mor, hun sidder, min mor sidder nedenunder og og holde øje med, med Junior. <laughs> ja, så tror jeg tror også, at han ligger stadigvæk udenfor for sover. Så altså, jeg tror, det er rimelig easy peasy for ham lige nu i hvert fald. Ja, det synes jeg også nogle gange, så min mor også sådan, så har været sådan, altså har du mulighed for at passe drengene, og så har jeg hjulpet med at putte dem, og så er de bare sovet to timer, og så er jeg kommet hjem ja. igen, ikke? Altså, så, så <laughs> nogle, gange, nogle, gange, er det forholdsvis nemme, nemme chancer, de får. Ja. ja, ja det er det. Nå, Thomas, uh, ugen efter uh, vores uh, Tesla special, i forhold til uh, det her We robot uh, event Og uh, jeg kan lige sige, at en af vores uh, OG-lyttere uh, skrev lige til mig efter, efter sidste uges episode og, og hjalp lige med at afklare lidt. Fordi Thomas, nogle gange så snakkede vi lidt, så sagde vi Robotaxi, andre gange så sagde vi CyberCap. Mm. Men, uh, men bare lige for at adskille de to ting, eller forklare, uh, hvad er forskellen egentlig på det. Uh, så CyberCap, det var den her specifikke model hvor der kan sidde to personer, der er ikke noget ret, der er ikke nogen pedaler, det var den, der blev præsenteret. Men samtidig handlede eventet sidste uge jo også om Robotaxi generelt, og Robotaxi, det er jo, hvad kan man sige, det er det her med, at du kan få en taxa, en selvkørende bil, der kører dig fra A til B. Og det kan jo så både være en cybercap, der gør det, men det kan også godt være en, en, træer eller en yger, der, der gør det. Så bare lige for at adskille de to ting så tak for, tak for den Jonas vi, vi har styr på det fremover og forhåbentlig så er alle nu med på forskellen på, på de to ting Nå ugens nyheder som Thomas og jeg har valgt i dag det er først og fremmest Lundbæk danske Lundbæk de køber en amerikansk virksomhed derfra så går vi til LVMH Øh, der har lavet, eller der er kommet med et regnskab hvor der også lige er nogle interessante ting som vi øh, vil dykke lidt ned i. Så skal vi have en snak generelt om elbiler. Øh, ikke Tesla nødvendigvis, men generelt bare hvordan ser det egentlig ud på elbilsmarkedet både her i Danmark, men også generelt i, i Europa. Så skal vi øh, forbi ASML og Boeing til sidst. Så det er denne uges nyheder. Og Thomas, jeg ved du har godt styr på på Lundbæk, fordi du tidligere har været har investeret lidt i Lundbæk, ikke? Mm, ja. Jeg har haft fingrene i kagedåsen og ja. øh, ej, det det er egentlig det er faktisk ind i min tidligere ja, min tidligere position. Jeg solgte dem for måske sådan et år siden, altså det der jo egentlig er lidt sjovt med Lundbæk, det er, når man kigger på dem, du ved, når der man skal sådan at lave aktieanalyser og sådan noget, sådan de kigger på, jamen fair nok, hvad er prissætningen i forhold til, hvad aktiekursen ligesom bliver, bliver solgt for, altså hvor meget tjener de og sådan nogle ting, så var den virkelig, virkelig billig, når du kigger på, på alle sådan nogle nøgleparametre og nøgletal. <clears throat> Problemet for Lundbæk i sindssygt mange år, det har været deres pipeline, altså det her med nye produkter, den har ikke været så stærk, så man har hele tiden ja. sådan, du ved, skulle forsøge sådan at jage den næste sådan blockbuster, den er ikke sådan rigtig kommet, og der blev jeg bare sådan lidt, ja, der blev jeg sådan lidt træt til sidst, og så tænkte nu, nu skal jeg også lidt videre på ja. rejsen, der er sket, ja. jeg, jeg tabte ikke nogen penge, jeg tjente heller ikke rigtig noget, jeg har haft dem i tre år eller sådan noget, ikke? så nu, nu måtte det jeg prøve noget andet, men det er, jo ikke, det, er jo så ikke, det er jo ikke kun derfor, at de er med her i dag, for der er faktisk, der er sket en ret stor ting i, i lundbæk mm -hmm. det er nemlig sådan, at de har været ude at købe op, de har været ude at shoppe, og de har så altså købt det amerikanske Longboard Pharmaceuticals, i en større milliardhandel. De har nemlig givet 2,6 milliarder dollars, det svarer til cirka 17 milliarder kroner. Øhm, når jeg lige åbenbart sidder og læser om det her, så synes jeg faktisk, det virker rimelig spot on i forhold til at styrke den her pipeline, jeg lige har snakket om. Ja. Æm, altså i forhold til de her næste produkter, der hele tiden skal komme i, i Lundbæks, øh, sådan, øh, ja, som sagt, den her parplan. Jeg tror, at det man bare lige skal forstå omkring sådan generelt medicinalvirksomheder, det er, at, øh, og særligt nogen, der sådan forsker ret meget, det er, at øh, der er jo sådan, lige så snart du får, altså lige snart du er ja, igennem alle mulige forskellige faser, af dit produkt forhåbentlig en dag rammer markedet, Jamen, så har du et patent på det her produkt indtil x antal år. Og når den her så ligesom udløber, så må alle andre komme ind og konkurrere og lave kopiprodukter osv. Så, så derfor er det ret vigtigt, at man, særligt når man har nogle produkter, der sælger godt, at man så altså hele tiden får lavet en masse research og lavet nogle nye produkter, så man så kan få patent på igen. Yes. Øhm, og her i forhold til, til opkøbet her, der, der passer det som sagt meget spot on, fordi det er også inden for neurovidenskab, øhm, som de her Longboard Pharmaceuticals beskæftiger sig med. Og det, det gør hvad hedder Lundbæk også fordi Lundbæk, de, de leverer jo masse forskellige medicin, blandt andet sådan noget mod migræne, at det er sådan blevet, blevet ret stort indenfor. Alzheimer's. Æm, og, øm, Alzheimer's, ja, præcis. Æm, og det, der som, eller det, som den amerikanske virksomhed, som de så netop lige har købt, øh, blandt andet, øh, hvad hedder det, laver, jamen det er altså sådan medicin mod epilepsi, øh, og det er altså det, er, at der er forskellige epilepsiformer, Mm. Øhm, og det er sådan noget, som jeg også ved, at Lundbæk i, i lang tid har, altså, har tænkt, for, at de ligesom skulle, eller tænkt på, at de ligesom skulle ind på det her marked også. Og her giver det måske meget god mening med, med det her opkøb. Så når jeg sidder sådan og læser om det, sådan lidt objektivt, så synes jeg faktisk, det, det virker rigtig fornuftigt. Til gengæld så blev aktien sendt ned med 5%, efter de ligesom meddelte det her. Jeg tror ikke, at det er fordi, det var markedet sådan fuldstændig panikket. Jeg tror egentlig bare, at man sådan har tænkt, at man, man har lige skulle sætte lidt an og lige præcis se, øhm, hvordan er var ledes. Fordi når jeg sidder her i dag, når vi to sidder og optager Mikkel så kan jeg allerede se, at det virker faktisk, som om aktien har rettet sig igen. Altså sådan mere eller mindre er ja. tilbage på, hvad den var i, i starten af ugen, så jeg tror ikke, at det ja. har været værre end, værre end det. Nej, jeg kan supplere med øh, i forhold til det her opkøb, øh, der kan jeg sige, at det middel, øh, som der hedder bæksikasserin, øh, det er det, som, som der bliver kan blive brugt til, til de her epilepsianfald der er de kommet ind i de afgørende kliniske studier i september i år, altså det vil sige for en måned siden. Så man har købt noget, man har købt en virksomhed, hvor det de har det her produkt, der forhåbentlig er relativt tæt på at komme på markedet, fordi at, at de ligesom er kommet langt i deres forsøg, hvor der er masser af medicinalvirksomheder, der også laver opkøb, hvor de måske først lige går i gang med, med nogle studier, hvor at her der er man altså i den anden ende af skalaen, fordi man er allerede langt det er den ene ting jeg lige vil komme ind med den anden ting det er at den her hvad kan man sige, produktklasse med at hjælpe de her epilepsi dem der får epilepsianfald produktklassen er allerede blevet godkendt til nogle af de her patientgrupper så man kan sige derfor i hvert fald hvis du spørger Lundbæk så er bettet ikke så stort med det her opkøb fordi det er godkendt til patientgrupper, man er langt i de kliniske søg, man er i gang med det afgørende. Så forhåbentlig, så så skulle det her produkt jo gerne kunne, kunne komme på markedet inden for en, en overskuelig øh, årrække. Ja. ja, jeg kan, lige jeg kan se det, det, det. Ja, go on. Nå, jeg, jeg vil bare sige, at jeg synes bare, at det var en sindssygt god pointe, fordi at særligt sådan omkring biotek og, og sådan nogle ting, Jamen, så er der sådan typisk, så snakker man om sådan tre forskellige faser, det skal igennem, øhm, og der er mange virksomheder, som stiger sindssygt meget, hvis de kommer igennem fase 1, og fase 1, det kan altså sagtens være en meget, meget lille population af testgrupper, man ligesom har fået testet det her på, og det er slet ikke sikkert overhovedet, at der er noget hold i det, men som du selv siger Mikkel, så, så er de heldigvis rigtig langt, øhm, så, så det er også vigtigt at, at sige her, Lundbæk har ikke købt et eller andet, du ved, crazy lille biotech virksomhed, øhm, man har altså Nej. købt nogen, som, som heldigvis er meget, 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 meget langt. Ja. Ja, jeg kan se, at man, øh, man anslår faktisk, at man potentielt i 2028, øh, der vil man kunne sælge for 13,6 øh, milliarder årligt. Mm. Så det er jo trods alt kun om, øh, om fire år, ikke? Øh, så, så hvis man kommer ud med, med det statement, så, så lyder det også som om, at man er temmelig sikker på, at det overhovedet kommer i markedet, ikke? Øh, for at, have lavet, ja. for at have lavet den ja. udregning ja jeg kan sige også at øh, som bare for at supplere på noget af det du sagde Thomas øh, at der er altså, der er faktisk flere af de patenter som, som Lundbæk har nu som, som udløber om, om relativt kort tid. Så det er også det der med, at, at der, der skal ligesom komme noget nu, og det er også derfor, de har følt yes. sig nødsaget til at gå ud og købe noget, som de forventer kan komme på markedet hurtigt, øh, fordi hvis, øh, hvis, hvis man øh, tog et lidt større bid, og det var noget, der kunne komme, måske i, hvad det jeg, i 2030 eller sådan noget, 2032, så, så kan det godt være, at der er en, en overrække, hvor der ligesom er et gap mellem ens patenter, og udløbet på nogle af de øh, topceller, der man har, før det næste kommer Så det gælder om hele tiden At den der maskine skal bare køre Når den ene udløber Så har du allerede den anden Der er klar til at, klar til at tage over øhm, Og ja Jeg kan sige at der er faktisk allerede noget øhm, Der ja, De har jo nogle sjove navne ikke? Så jeg tænker hvis vi bare ja. springer, dem, øh, springer dem over Så er der noget der udløber I 2026 Og noget der udløber i, øh, i 2027 øh, Øh, ja, undskyld, i 26 og 29, og 29, det er altså blockbusteren, mm -hmm. som Lundbæk har nu, så, øh, så det er jo også vigtigt ja. at, at have noget, der kan, der kan komme ind øh, før det, så det er jo her, man satser på, på den ja. nye, hvis den kommer i 28, så, så har man en god overgang. Det er sådan, ja, jeg synes, det er ret sjovt med det der, fordi altså, når, du sidder og siger det her, Mikkel, i forhold til patentudløb og hvornår, at, at, det udløber, man skal finde noget nyt, det, som jeg ser det, så er det præcis det samme som øh, en anden dansk virksomhed, eller biotekvirksomhed, der hedder Genmap, som øh, de, øh, de, er så specialiseret sig så sådan primært i, øh, i knoglemavskraft, øh, og har også, jeg ved også, der bliver lavet studier omkring lungekraft og alle sådan nogle ting, men de har nemlig også en blockbuster, som snart udløber, og her bliver der også talt om sådan den her pipeline, så, så det er bare sådan, jeg tror det er bare vigtigt at forstå det, når man investerer i noget, at det her, det handler sindssygt, sindssygt sindssyg meget omkring den her pipeline, hvad kommer der af produkter, hvad er der, du ved, hvordan klarer de sig i de her faseforsøg, og så skal man også bare vide, at, at hvis det er, at man har forventet, at for eksempel et fase 2 studie ville gå godt, og man har vurderet, om vi kan måske tjene så og så mange penge på det, hvis det så altså, bliver scraped og ikke går godt, så jeg kan det altså også virkelig have altså ekstremt dårlige konsekvenser for, for virksomheden. Ja. Så det er, sådan, ja. Ja, det, det er ret ofte med sådan en rimelig høj ris risiko, man køber sig ind, men selvfølgelig også med potentielt rigtig højt upside øh, i de her virksomheder. Ja. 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 Udover øh, de her longboard, øh, så kan vi også sige, at det er nok ikke det sidste opkøb, som der bliver lavet herinde for, for de næste år. Jeg kan, jeg kan læse mig til, at øh, man. Øh, man gætter faktisk på, at der vil komme et opkøb i milliardklassen årligt øh, herover over de kommende år, for at sikre, at den her pipeline ligesom kører øh, som smurt. Så øh, vi kommer højst sandsynligt til at tale om, øh, om Lundbæk igen, øh, i hvert fald til, til næste år, når der måske i hvert fald kommer, kommer et nyt køb. Jeg kunne også se, at øh, de har fået en ny CEO. Karl van Zil, mm. øh, og han kom til for, for et år siden. Øh, og han er jo sikkert, øh, kunne man forestille sig, øh, med den her strategi, så har han nok en en herre, som har lavet nogle opkøb øh, tidligere i sin karriere også. Fordi hvis det, hvis det er den mission, man, øh, man sender Lundbæk på, så er det jo godt at have en mand ved rådet, som, øh, som ved, hvad, der, hvad det kræver at, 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 at håndtere det. Ja. Der, der, er ingen tvivl om, synes jeg, at Lundbæk, de har, de har lukket, at det pipeline, der er svag, og vi, vi når ikke selv at forske nok ting, til, til vi altså kan lancere det. Så der skal laves en masse strategiske opkøb, og der, der tænker jeg også, at, at, det er derfor, man blandt andet har valgt ham, ikke? Altså en ny CEO, jo. der, der forhåbentlig kan hjælpe rigtig meget på vej med det. Ja, Så går vi videre til den næste nyhed, som er LVMH. Og hvis der er nogen, der skulle være i tvivl om, hvad de dækker over, så er det dem, som der blandt andet har mærker som Louis Vuitton, Dior og Moët, Moët Chandon. De har en masse mærker, og det, der er fælles for mange af de her mærker, det er, det er mange af dem i hvert fald af nogle luksuriøse brands, hvor det er lidt, lidt dyrere, end hvis man går i, i den lokale H&M eller, eller Zara. Og det, der er, er nyheden her, det er, at de er kommet med et kvartalsregnskab, og øh, det er ikke gået lige så godt som man måske kunne øh, kunne håbe på. Der er nogle salgsalg, øh, nogle salg, der der svigter lidt i hvert fald hvis man sammenligner med samme periode sidste år. Øh, der øh, man kan sige det det, det tredje kvartalsregnskab som som de lige er kommet ud med, der har de solgt for 140 milliarder og samme periode sidste år, der var det 149 milliarder. Så øh, så det det er jo trods alt øh, noget, der, der ikke ser lige så godt ud, som, øh, som man havde håbet på. Og noget af det, som man giver, øh, eller forklaringen, i hvert fald hvis du spørger LVMH, øh, så er det, at øh, der er blandt andet noget med det kinesiske marked, og det har vi hørt før fra andre andre virksomheder, at man er lidt usikker på, øh, hvordan det egentlig kommer til at gå i, i Kina. Og, og der er jo også noget med den generelle sådan, levestandard i, i Kina, hvor. Der, der bliver holdt lidt mere på, på pengene nu end, end hvad man måske havde spået, øh, og det er jo det, hvor der går ind og rammer nogle, øh, nogle forventninger og, ja, og nogle regnskaber. Ja, ja, det er præcis. Jeg tror sådan, jeg så også bare læst nogle andre sådan og Der er sådan ude på, på aktien her, de siger også, som de lurer det, så er det også særligt sådan det kinesiske marked, hvor at øh, man havde mm. forventet noget højere vækst, end, end der, der så har været, ikke? Så det virker ja. jo i virkeligheden mere som om, og sådan er det jo måske meget, når det er sådan nogle luksusvarer, eller det her. Det er jo meget sådan makroøkonomisk. Altså, sådan, det er jo meget sådan, jamen, du ved, hvis folk har flere penge mellem hænderne, så bruger man, eller bruger vi også flere penge på noget, eller det her. Men det er jo ikke sådan, altså, det er jo ikke varer, du ikke sådan, sådan kan leve uden. Altså, så, så det kommer meget ind på, hvordan markedet er lige sådan, altså, makro wise altså, ja. i forhold til, om af inflationen høj, du ved, har folk mange ja, ja, ja. penge mellem hænderne, eller har man ikke så mange ja. og så, videre. Så, ja. så det er meget sådan en cyklisk virksomhed, eller en cyklisk aktie, som, som kommer til at gå meget op og ned. Jeg kan se, at den er faldet ca. 30% siden toppen tilbage i 2023. Øhm, så den har også fået nogle, mm. nogle seriøse tæsk, den her, ja. den her virksomhed her. Ja, ja. ja, men der var jo også mange af de her virksomheder, øh, som havde det rigtig godt under corona. Altså, fordi øh, folk havde mm. ligesom øh, penge med hælderne, øh, og der skulle ligesom, der skulle bruges nogle penge. Ja. Og det har de jo nyt rigtig godt af, og det er måske bare øh, sværere nu at så leve op til, øh, til de, de, tal og de forventninger, der, der kommer efterfølgende. Ja, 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 lige præcis. Øhm, ja. Men stadigvæk... Stedet... Ja, altså, det er sådan svært at sige... Ja, Stadigvæk kan man sige, at det er stadigvæk uh, Europas uh, næststørste, næststørste virksomhed. Så det kan godt være, at, uh, at det ikke går lige så godt, som uh, som det har gjort. Men uh, mål på, på market cap, så, uh, så er det stadigvæk næststørste. Og Thomas, hvem er det nu, der er Europas største? Kan du huske det? Ah, øh, Lorto, det, måske. det er en dansker. En dansker? Øh, nej, det synes jeg måske er lidt hårdt lige at fyre mig under spot. Det Novo. Nå, ja okay, yes, mm, check. Mm, ja. ja, så øh, Novo er Europas største virksomhed, målt på på market cap, og LVMH er så den øh, næststørste. Så ja. ja der, jeg tænkte også øh, om min fashion, øh, fa fashion mm. brands, der tænkte jeg mm. sådan, ah øh, okay, hvis du fyrer Novo ind under et fashion... Øh, high end brand så ja. øh, så står det ja. festen. Men okay, jeg jeg er med på på market cap selvfølgelig Novo. Yes. Klart. Ja. Og øh, Bernard Arnault, som, øh, som er øh, the top dog hos øh, LVMH. Han er øh, han er stadigvæk nummer 4 på øh, Bloomberg's liste over verdens rigeste, og ifølge Bloomberg så skulle han være god for over 1.300 milliarder kroner. Så han, ja, han klarer den. Det er ret sindssygt. Ja. Det er ret sindssygt. Det er mange penge. Også når man sådan penge. kigger på når man også når du kigger på sådan danske formuer og sådan noget, ikke nu, jeg så så en uh, en YouTube video omkring uh, Carsten Re og hans uh, bilpark, altså bare sådan, det var, det var ham der har solgt uh, bilbag, eller den, den mm. blå vis og, og eBay ja. ret sikker på han solgte for 2,1 milliarder uh, kroner. Øhm, og det gjorde ham jo sådan, altså super, super rig, men det er bare, mm. ja, jeg forstår også godt, han er, han er sikkert heller ikke engang på, på top 100-listen i Danmark længere, men det er bare, det er nogle fuldstændig astronomiske tal nogle gange, de her ]igt. andre mennesker, så, så, altså man kan slet ikke ja. forholde sig til, hvor mange penge de fik, når de har. Nej, nej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Nå, og som en lille sidenote, før vi går videre til det næste, så kan vi sige, at øh, de er faktisk i gang med at lave en succession, øh, så Bernard, han... Øh, han vil give stafetten videre til jeg tror det er hans datter Delfin, som er topchef i Dior og en del af bestyrelsen i LVMH. Så øhm, det, der er den næste der er kørt i, i stilling, så vi behøver ikke udenværdig i hvert fald behøver vi ikke at se en et afsnit af succession og, og se hvordan hvordan det kommer til at gå. Nej, det kan også være, at jeg skal... Jeg havde lige forberedt sådan en, en, ansøgning til, til næste CEO-plads derinde, men det kan godt være, at jeg bare skal... Ja. Den tænker du så godt, jeg bare kan droppe allerede? Ja, jeg tænker, at jeg måske at du skal skifte efternavn i hvert fald. Jeg kan godt forestille mig, at, oh, ja. at efternavnet betyder noget lige i den her, den her sammenhæng. Nej, <laughs> det er nok ret Men bare send den afsted. Altså, good, luck. Yeah. Ja, skal skal, yeah. ja, skal ikke prøve. Prøv, på... altså, det kunne God. være ret vildt, hvis jeg ender med at komme til en samtale, ikke? så kan jeg give lidt info om, hvordan, øh, hvordan det ser ud. Derinde. Så kan vi lave øh, en rigtig god øh, special her i toplinjen. <laughs> ja. Nå, lad os hoppe videre til den næste. Den næste, det handler om øh, salget af elbiler. Og hvis vi kigger øh, her i Danmark, så øh, er der udsigt til et øh, rekordår i forhold til antal af, af solgt brugte elbiler. På trods af det, så kunne man jo godt forestille sig, at hvis der bliver solgt rigtig mange, så var prisen måske også så derefter, men prisen falder faktisk. Så selvom der er rigtig stor interesse, så falder prisen på de her elbiler på brugtmarkedet. Og grunden til det, det er, at der er flere steder her rundt i Europa, hvor det er lidt sværere at afsætte de her elbiler. Øh, og der er jo flere, hvad kan man sige, bilproducenter der over de seneste år, at de begyndt at fokusere mere og mere på at producere elbiler. Øh, så der er ligesom der kommer flere ud i markedet i hvert fald også hvis man kigger øh, uden for den danske andedam. Men hvis de er blevet sværere at sælge, øh, så rører nogle af de her biler øh, nye som brugte rører så videre til Danmark, hvor øh, der er jo så er større interesse for øh, for elbilsmarkedet. Så det synes jeg også er egentlig ret sjovt, det der med, at det efterhånden, kan du godt få en, en, en faktisk en, en god og relativt ny elbil på brugtbilsmarkedet, som ikke behøver at koste koste verden. Og Thomas, vi har jo også tidligere talt om bare det at købe en ny elbil. Den pris er jo også faldet. Så altså. Mm man kunne forhåbentlig betyder det bare, at, at vi åbner op for, for nye segmenter, som, som kan få mulighed for at købe en elbil. Ja, enig. Altså, jeg, der er jo ikke nogen tvivl, eller skal jo ikke være hemmeligt, at jeg har kigget på, på Tesla noget tid, og nu, nu, er priserne faldet endnu mere, i hvert fald på Model 3, så nu kan du få mm. den standard range for lige under 300.000, og så er de faktisk også kommet med, med en anden model med et endnu større batteri, hvor, du, hvor den kører 700 km, lidt over 700 km på en, øhm, på en opladning, og den starter på 340.000. Øhm, og det er jo, altså, så er jeg med på, det er selvfølgelig også, også nogle penge, men, men for en spritny elbil, som kan køre 700 km, der synes jeg, at det er en helt færre pris. Og der er ikke mange konkurrenter, hvor man kan, kan hive det samme sted. Men du er helt ret med, altså hvis du hopper ind på bilbasen eller sådan et eller andet, kigger på brugte biler, Bare lige lave sådan en søgretær på Elbidem så, så er priserne faldet ret meget Også i forhold til for bare sådan noget halvanden to år siden Ja så, Men altså det er måske også sådan Det er sådan det eneste der også har lidt imod det her eller, I forhold til at skulle købe en tester Det er måske også mere det her med at Jamen så køber vi den nok også for at have den i mange år Fordi markedet er bare meget ustabilt ikke? Altså sådan du kan mm. ikke være sikker på mm. At få relativt meget for den øh, Om <laughs> Nej. to eller tre år Nej Nej, præcis. præcis. Så der skal, man, der skal man mere tænke, at den her kommer vi til at, at have i lang tid. Og lige i forhold til at følge op på det, du sagde, Thomas, med hvad man kan se inde på bilbasen, så har jeg faktisk også en stat fra bilbasen, der siger, mm. at prisen for en brugt elbil den er dykket med 43% i løbet af de, de seneste to år. Okay, det er også sindssygt. Så ja, der er markedet altså godt, hvis man vil, hvis man vil shoppe, shoppe elbiler. Ja, det er det godt nok. Men ja, altså, ja, jeg synes bare, vi har også talt lidt om det tidligere, men, men jeg synes også, at der er et eller andet med, at måske sådan særligt Tesla i hvert fald, at, at der øh, ja, det er en bil, du køber, men, man, man skifter den nok også hurtigere ud, altså fordi, at, at øh, der er sindssygt meget i det, der er computer, ikke? Altså sindssygt meget sådan computerkraft og den kalde mulige ting osv. Men, men det er jo måske mere det her med, at hvad, altså, du ved, hvor hurtigt er processoren i sådan en Tesla om 10 år, mm. Altså for eksempel, ikke? Altså bliver, det, ja, bliver, bliver ja. det sådan noget, man er ret irriteret over, hvor måske ja. gamle biler, øh, altså sådan gamle benzindrevet biler, jamen der sad måske bare en eller anden gammel radio, og den blev også siden om 25 år, ikke? Så mm -hmm. der, hvis du bare fyrede en masse undervognsbehandling og alt muligt efter den og den stod inden, jamen så kunne du måske godt have en bil i 17, 18 eller 20 år. Der tror jeg bare, at det bliver et andet billede. Jeg tror, vi kommer til at skifte mere frekvent, fordi at uh, sådan noget som teknologi fylder sindssygt meget ja. øh, i de helt nye modeller. Ja, ja. Ja, øh, vi er jo faktisk i Danmark. Der bliver der jo solgt, øh, der bliver solgt rigtig mange elbiler. Det har vi også talt om, øh, talt om tidligere. Og øh, det er en andel på 57 procent øh, i Danmark, hvor det, er, hvor det faktisk er, er elbiler. Og øh, til at perspektivere, mm. så så jeg lige, der var, øh, hvad hedder han? Han hedder Elias Doggo øh, fra øh, bilbasen, Nej, undskyld, fra FDM. Han skrev på Twitter, at han havde lige nogle tal fra, øh, fra Norge. I Norge er de jo øh, virkelig ville med elbiler, må man sige. Og i september, ja. i september, der er de biler, der blev solgt. Der var 96,4 procent. Det var elbiler. Det var rene, rene elbiler. <laughs> Så der blev solgt øh, 12, hvis jeg lige runder lidt op. 12,500 elbiler, og der er blevet solgt 48 benzinbiler i Norge i, øh, i september. Så øh, det, det er sgu ret vildt, hva'? Ja, mega. Ja, ja. Og det er øh, jo, altså, det er måske også sådan, det, det tæller også lidt ind i det her med, øh, nu har vi jo en, øh, en, hvad hedder det, benzinbil, ikke, fra 2020. Altså, hvis jeg gerne vil have lidt penge for den, skal jeg så ikke snart overveje, om den skal skibes af sted, eller hvad? Mm. Altså, det, mm. det kunne jeg da måske godt begynde sådan at tænke lidt på, hvis jeg, hvis jeg tænker i de baner, ikke? Ja. Øhm... Ja, jeg synes det er svært, det er svært at have biler i øjeblikket. Altså, nu, jeg kan lige give dig en update, mens du lige sad og fortalte om de norske tal, så var jeg inde og kigge på bilbasen, og øh, en god øh, Model 3 Tesla for 2022, der har kørt 60.000 km, den får du for 215.000. Alright. Så den er to år, to år gammel, ikke? Ja. Yeah så man kan sige det så. det er ikke den helt nye model fordi jeg købte jo min for nej, nej. et år siden men altså det der var forskellen så vidt jeg husker der er lidt bedre affjæring du sagde en model y, ikke? Eller en den En træer. Nej, okay. men jeg tror nok, faktisk det der jeg tror var faktisk, der er... det der var forskellen fra, fra tidligere det var lidt bedre affjæring og så var der en hattehylde. Altså fordi jeg havde øh, nogle ja. venner, der købte <laughs> den tidligere model, og så købte jeg den nyere, men altså, det er nok ikke det hele ja. vilde. Nej, jeg vil så sige, at 3'eren fik jo sådan en facelift fra, jeg tror fra 23 til 24 modellen eller sådan noget. Der er nogle forbedringer. Altså den, den er blevet noget bedre, men, ja. men det, er jo ikke, det gør jo ikke sådan, at så 22, 22 modellen er en forfærdelig bil. Altså, ja. Og det var også fordi, vi snakker om det her med at komme ind på, på elbilsmarkedet. Jeg tænker bare, når du kan få en bil for 200.000, så er vi efterhånden nede i et beløb, hvor mange også godt kan være med, ikke? Øhm, mm. Og så hvis man måske tænker, om, jeg vil have en bil for 19 eller et eller andet, jamen så, så kan man jo selvfølgelig få dem endnu billigere. Men, men det er bare sådan en sjov, fordi da der vi, der altså, vi ligesom skulle have en ny bil, det var der, der var vores drenge, da de blev født, og det gjorde de i, i januar 23, ikke? så jeg kiggede sindssygt meget, slutningen af 2022 efter bil, og der kan jeg bare huske, at altså, der startede Tesla Model 3, jeg mener altså, den startede på, på altså over 400.000, så vidt jeg lige husker, eller i hvert fald meget, meget, meget tæt på, øhm, fordi det var virkelig... Øhm, Ja, der kan jeg bare huske, at det var sådan absurd dyrt, og det var også derfor vi ikke endte med at købe købe elbil. Så, så det er jo virkelig faldet sindssygt meget pris siden, ikke? Ja. Det må man sige. Og hvis vi skal sammenligne med 21 og, og 22, det var jo selvfølgelig lidt længere tid tilbage, men øh, men der var det ja. altså et helt anderledes uh, scenarie, fordi det var også her, hvor der var uh, der var lidt problemer med forsyningskæderne, uh, der var det er vel der, hvor vi er vel tilbage i, i corona. Æ, samtidig med Suez-kanalen var måske også æ, lige der omkring, at der var noget blokering. Æ, anyways, ja. der er prisen på, ø, på brugte biler, æ, den stiger altså, og i, ø, i nogle markeder, der betyder det, at hvis du skulle have en brugt elbil, og der bliver her, jeg tror det er fra en børsenartikel, jeg har læst, ø, der er en Audi Q4-E-Tron. Den var, den var faktisk dyrere, hvis du skulle købe den brugt, end hvis du skulle købe den fra en ny. Fordi når, hvis du skulle købe den fra en ny, så var der så lang, tid, så lang tids vente, ventetid. Det synes jeg altså også, det er sgu også ret sjovt. Ja, ja. Ja, det er det. Men altså, man må også bare sige, at mange sådan bilproducenter virkelig også bare pressede øjeblikket, ikke? Altså, sådan, vi, har, vi har talt lidt om det før med aktiekurser, der er faldet eller braget ned, ikke? Volkswagen-gruppen, der fyrer ansatte og lukker fabrikker, ikke? Og, og mange af de andre store virksomheder, der også skærer ned osv. Så, så så det er bare en branche, der ja. virkelig, virkelig er presset i øjeblikket. Også øh, i forhold til, hvad der kommer til at ske på fremtiden. Altså sådan, ja, det, det skulle det er svært både at være investor i sådan noget, tror jeg, øh, og det er også svært at være bilfabrikant øh, mm. i øjeblikket. Og også svært ja. i virkeligheden at være køber, hvis, hvis man... Øh, Ja, hvis man gerne eller hvis godt man kan lide at sælge sine biler øh, igen, så ja. bliver det nok med et et pænt fald. Ja, ja. Øh, og på det du lige sagde med, at det har været svært eller er svært for for nogle af, af de bilfabrikanter der er, så kan jeg lige sige, at det har vi også snakket en lille smule om. Men i løbet af de seneste tre måneder, der har Volkswagen, de her nedjusteret prognoser for salg og indtjening. Det har de gjort to gange i løbet af de sidste tre måneder. Mm. Så det er hvis også, altså en ting er, at du gør det en gang, men at du gør det to gange på, på tre måneder, det, det er ikke et, et særligt godt tegn. Nej, nej, og bare lige måske en, en sidste kommentar for mig i forhold til det her. Det er jo sådan, når man sidder og kigger på investeringer og aktier osv., og, så videre, og man gerne vil prøve at regne lidt på det, så er der sådan et, et nøgletal, der hedder PE-værdien, som man ligesom kan kigge på. Og hvis den er meget høj, så er aktien sindssygt dyrt prissat i forhold til, hvad virksomheden tjener af penge, og hvis den er lav, Jamen så er aktiekursen måske ret billig I forhold til hvad virksomheden tjener penge Og øh, bare sådan Jeg ved godt man ikke sådan en ting kan sammenligne det På Tesla der mener jeg at den er omkring sådan 60-70 stykker Den her PE Og på Volkswagen er den øh, vist nok lige under 3 Så øh, mm. det er bare som man har lidt referencepunkter Til at vide at øh, Den er meget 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 langt nede i Volkswagen så, så der er mange der øh, De har det sgu svært i øjeblikket Ja. Og der kan vi jo lige tage den op, Thomas. Øh, ej, det behøver vi ikke, men, men bare lige, det er meget sjovt, at øh, vi sluttede jo sidste afsnit, det sluttede vi af med ligesom at give folk noget, de kunne tænke over. Øh, og det var, om Tesla mm. var et, øh, et bilfirma overhovedet, øh, eller om de er ja. en øh, et AI-firma, som blandt flere ting også sælger biler. Men øh, ja, så det er, øh, jeg forstår 100%, at man laver sammenligningen, men øh, men jo længere tid vi kommer, eller jo længere vi kommer, jo mere skal man måske også sammenligne dem med nogen andre. Ja, 100. Altså Tesla køber 100% på fremtidige forventninger, ikke? Men, men mm. det, jeg mener, er bare, at, at, spørgsmålet er bare om bilmarkedet, hvordan det ser ud om fem år. Det aner vi jo ja, bare ja. ikke. Og derfor, Nej. lige for nu, du ved, når, når, du kigger på indtjeningen for Tesla, så er det jo også deres biler primært, ikke? Men du har helt ret. Ja. Det er jo ikke en, altså det er jo 100% en tech-virksomhed. Altså, så... Ja. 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 Så skal vi til Holland, og vi skal til den chip gigant, der hedder ASML. Og øh, mit gæt er, at der det er det nok ikke alle, der, der lige kender dem, øh, fordi de står lidt i, i skyggen af, af nogle af de andre giganter, øh, for eksempel Nvidia, som, som vi jo har talt om øh, mange gange i forhold til det her AI gold rush øh, og TSM, øh, som vi øh, TSMC, som vi jo også har, har talt om flere gange. Men faktisk, ASML, de laver altså øh, nogle øh, maskiner, der bliver brugt til at lave chips. Så når øh, TSMC, når de skal lave chips, så bruger de blandt andet nogle maskiner fra ASML. Så bare lige for at sige, at de er altså en del af hele den her øh, kæde, øh, som, øh, som bliver sat i gang, når, når vi skal ind i, i AI-verdenen. Nå, men det der er nyheden her, det er at ASML, de kom ved en fejl, kom de til at lægge deres, øh, deres, øh, hvad var det en øh, kvartalsrapport gætter jeg på det var, den kom mm. de til at lægge en, en ja. dag før øh, de egentlig skulle, så af en eller anden årsag så blev den publiceret og, øh, og det var så ikke helt så heldigt øh, af flere årsager øh, og, og den primære årsag det var jo at øh, de blandt andet ville nedskrive, nedskrive nogle forventninger til, øh, til deres indsalg, eller til deres salg øh, og indtjening, var det, jeg prøvede at sige. Øh, mm. Så det ja. er jo øh, mindre heldigt, må man sige. Ja, enig. Øh, ja, bare lige hurtigt en kommentar på det, fordi det der også typisk er i øjeblikket, så, så er der sindssygt meget med de her kvartalsregnskab, jamen så er der noget, der hedder, øh, eller så, så, kan man ligesom have på sådan en online kald, der er noget, der hedder conference call, hvor virksomheden så åbner op, og så kan man analytikere og så videre hoppe ind på kaldet. Jeg tror faktisk måske også, nogle private egentlig kan, kan høre med. Og så sidder ledelsen, øh, altså skal prøve at forsvare det her regnskab her, og så bliver det bare pumpet med en masse spørgsmål fra analytikere og så videre. Øh, og problemet med det her var, at øh, deres conference call var dagen efter fordi det var der man havde planlagt regnskabet skulle så man havde sådan gjort alt klar, og man var klar til at svare på spørgsmål, og så bliver det sådan ligget, eller ved en fejl bliver det publiceret dagen inden. Men der er ikke noget conference call, så folk sad bare sådan okay, det ser rimelig skidt ud. Vi kan ikke rigtig spørge nogen om noget som helst. Så det er mm, ja, der, ja det, det er bare aldrig nogen nogen god situation der ikke man kan spørge ledelsen sådan sådan om hvad, hvad hvorfor er det det går som, som det går. Nej, præcis, og øh, fordi at øh, at man jo øh, lavede nogle øh, nedjusteringer, så øh, så faldt aktien faktisk med 16 procent. Øh, kan jeg læse mig til. Øh, så de tog et rimelig stort hug, øh, men det var de ikke de eneste der gjorde, fordi øh, Thomas, vi snakkede om før vi gik på og lavede det her afsnit, så snakkede vi om, der er en eller anden, altså, der var en eller anden frygt for at der er en eller anden AI-bubble, og på et eller andet tidspunkt så brister den, og folk, det er som om folk sidder klar til at sælge. Øh, så mm. når nu øh, når nu det, den her øh, nyhed kom fra øh, ASML, eller når den her rapport blev øh, publiceret øh, lidt ved en fejl, og man ser lidt nogle faresignaler i den her rapport, jamen så lige pludselig, så er det som om, det er nogle domino brikker og så øh, den ene øh, tager den anden. Så efter at, øh, at det her, det skete, så faldt øh, Nvidia næsten med 5%, øh, AMD faldt med 5%, og der var flere andre øh, i samme kategori, som, øh, som også faldt. Selvom at den her nyhed havde faktisk ikke noget med, hvad kan man sige, AI-delen øh, at gøre. Så, øh, så ASML, de kunne ligesom fortælle, at altså, der, der er ikke noget det fungerer der alt ser godt ud når vi snakker om, øh, om ai pipelinen eller hvad man skal, hvordan man skal definere det øh, men der er ligesom der er nogle andre dele af virksomheden hvor det hvor det går mindre godt øh, og der kunne jeg læse mig til at en af apropos hvad vi også lidt har talt om tidligere men en af de hvad kan man sige øh, der er nogle spændinger mellem øh, eller til det kinesiske marked og det kinesiske marked er stort for ASML. Jeg kan læse mig til, at det er faktisk næsten 50%, 47% af deres omsætning, det er faktisk, når de sælger til Kina. Men nu havde den hollandske regering havde ligesom været inde og sætte nogle restriktioner. De havde bremset eksporten af to af de mest avancerede maskiner, som var planlagt at blive sendt til Kina, den havde de altså bremset. jeg kunne ikke lige læse mig til præcis hvorfor, eller, eller hvad, hvad, status var der. Men det er jo selvfølgelig det er jo, det er jo noget af det, der gør, at hvis man sælger sindssygt meget til Kina, hvis halvdelen af ens omsætning går til Kina, og lige pludselig så er der nogle kurer på tråden der, og der er nogle maskiner, der skulle sendes til Kina, men som ikke bliver sendt til Kina alligevel, så er det jo nok det, der har noget med, eller så er det det, der gør, at man bliver nødt til at, at nedjustere. Så summa summarum, Altså så kan man sige, at mange af de her AI-aktier, de faldt egentlig lidt uden grund, kan man sige. Der var ikke rigtig nogen grund til, at det skulle ramme Nvidia og de andre. Men, men folk sidder altså klar med, med at sælge ud af deres positioner, hvis de bare aner, at der er en lille smule, der, der er ved at tippe i, i den retning. Ja, Jamen, det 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 gør folk. Det er helt sikkert. Også, altså man kan sige, at hver ting er stedet så meget, som de er på sådan en relativt kort tid. Jamen så er problemet jo netop bare, at, at altså, man kan sige, at den prissætningen følger jo med på sin vis. Men grunden til, at Nvidia for eksempel tjener så mange penge, som de gør, det er fordi rigtig mange af de her store big tech virksomheder har investeret massivt i, i, hvad hedder det, i teknologi for dem, eller i GPU'er og så videre for dem. Øhm, og problemet er også sådan lidt på et eller andet tidspunkt, at, at det vi også snakker om før, men at, at, så vil investorerne vil gerne se de her big tech virksomheder, sådan, hvad skal de så bruge alt det her AI til, som de investerer i? Det kan de ikke rigtig endnu smide ned på bundlinjen. Der er ikke rigtig kommet nogen sådan positive, øh, hvad hedder det, øh, altså økonomi ud af det. Og derfor, jamen så, øh, så begynder investorerne bare sådan at sidde og tænke, øh, sådan, hvad er det præcis, det her AI i virkeligheden kan? Og så er spørgsmålet jo så, du ved, altså er det hypet for meget op på kort tid? Altså har vi troet, at, at vi måske var længere, end vi er? Altså går det længere tid, før vi rent faktisk kan bruge det til et eller andet? Lige nu kan vi bruge det til at op ind på ChatGPT. Det er en super, eller super fedt værktøj. Ej, også forholdsvis begrænset, hvor meget andet man i virkeligheden kan. Øhm, og så kan det være med et år, at vi kan alle mulige andre ting. Men det er bare sådan det hele tiden de investorerne de går og frygter at at det måske er blevet pumpet for hurtigt op i forhold til hvad det hvad det ender med at vise på bunden på på særligt de store virksomheder. Så du er helt ret med, at, at det der har været meget meget fornuftigt at være i AI, altså investeret her, men jeg tror også godt at at hvis der så en eller anden dag kommer nogle så negative tal og så videre, så tror jeg også godt at det kunne gå den anden vej, sådan relativt hurtigt. Ja. Jeg tror faktisk lige før den her nyhed, der tror jeg faktisk at Nvidia de ramte en all time high. På øh, ja. på aktie, aktiemarkedet øh, Så faldt den jo der 5% øh, Og det var hvis de foregår Hvis jeg ikke tager helt fejl Og så i går tror jeg den steg et eller andet 3-4% Så den er, ikke, den er ikke helt op øh, Men øh, Men igen det er jo også bare for at sige altså, Så den ene dag så falder den 5% Og den anden en dag efter så stiger den 4% ikke? Altså det er ja, ja. Det er lidt en øh, rollercoaster nogle gange Må man bare sige Fuldstændig Ja det er det Så skal vi til Boeing. Boeing, det er dem, der laver fly, hvis man skulle være i tvivl, og øh, der er nogle nyheder øh, her for Boeing, og der er lidt øh, problemer, kan man godt sige, øh, en ting, det er, at man er ude og melde ud, at øh, man, er, man er nødt til at fyre, og, og Thomas, det har vi talt om, og det er der en del andre virksomheder, der, øh, der også har været ude at gøre øh, her, både i år, men også sidste år, man vil fyre hver tiende medarbejder, og det er både blandt chefer og mellemledere og generelt bare medarbejdere. Og som om det ikke er nok, så giver det selvfølgelig også lidt utilfredshed på arbejdsgangene, kan man godt sige. Og derfor, eller i hvert fald det er nok med til, at 33.000 af de ansatte i Boeing, de begynder altså at strække. Og, øh, og det er jo selvfølgelig, øh, en strække vi vil jo altid øh, ødelægge den pipeline, der er, der er fremadrettet. Så i borings tilfælde, der er man jo i gang med at, at lave nogle fly. Øh, og, og de her fly, de øh, må vi jo så forvente, at, øh, at der går lidt længere tid, før de kommer, før de kommer i luften. Hvilket blandt andet, nu ja. læste jeg lige, at øh, Ryanair, de har øh, de efter planen så skulle de modtage øh, 30 fly fra Boeing her til foråret. Men øh, nu er de altså ude at sige, at hvis de øh, får 10-15 stykker, så anser de som øh, så er det heldigt. Øh, så heldigt, hvis de får <laughs> halvdelen af det, de faktisk har bestilt. Ja, men jeg kan se, at der er Boeing 777X-fly. Æh, hvad hedder det? Skulle komme øh, i 26, eller kommer formentlig i 26, som så er i hvert fald et år forsinket, ikke? Hvor vi siger, ja. det kommer nok først i 27 28 eller et eller andet så, ikke? Mm. Æm, men jeg vil så sige, altså, som du selv siger, Mikkel, der kan nok også være nogle, øh, vi er bare en virksomhed, der bare ramt af den ene krise efter den anden, ikke? Der har virkelig yes. været nogle, øh, <laughs> nogle sådan rimelig graverende fejl også, ikke? Mm -hmm. Æm, så jeg sidder bare og tænker blandt andet på øh, deres, jeg kan se her, altså begyndelsen af året her. Men så, så, blev det simpelthen også sætte uh, spørgsmålstegn omkring sikkerheden i deres, Boeing, eller i deres 737 Max 9 fly, fordi det mm. er uh, simpelthen en uh, helt normal rutefly, <laughs> ruteflyvning, jamen der er en af døren, der simpelthen bare lige flyver af midt, <laughs> midt og det er altså fyldt med, uh, fyldt med passagerer og så videre. Mm. Altså det var også bare sådan rimelig kritisabelt. Uh, og så Boeing har jo også, har jo også gjort sig inden for, um, for sådan rumskibe og så videre, uh, og de havde lavet et, et, et nyudviklet rumskib, der hedder Starliner, som i juni ligesom skulle, skulle hvad sagde, testflyve op til en, den internationale rumstation med to astronauter ombord. Øh, der, der, de, de her astronauter skulle så være otte dage oppe på rumstationen, men øh, det, det ender så med, at de må vente til februar med at komme hjem, og det er et SpaceX-rumfartøj, der må hente ja. dem hjem. Ja. Ja. <laughs> altså det er jo fuldstændig sindssygt at tænke på. Prøv <laughs> sådan at overveje, at det må seriøst være ultimativt ydmygende at ringe til konkurrenten og så sige, hey venner, vi har faktisk to, vi har to af der så strandet herop. Kan I, kan ja. I hente dem hjem? Vi kommer kan I lige tage dem hjem? Det. Ja. kan Arh, I ikke tage dem hjem? Det. Lige, hvis I ja. vel rundt runder vejen, kan I så ikke lige hente dem på vej hjem? Ja. Og det, er, og det kommer bare i forlængelse, som du sagde, det kommer bare i forlængelse af, at der er en dør, der falder af, mens man flyver ja. her tidligere i år, ikke? Altså, Ja, det, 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 det er virkelig ikke positive nyheder, der har været fra, fra, Boeing, fra Boeing i år, må man bare sige. Nej, det er det godt nok ikke. Men til gengæld, Thomas, så, eller man kan sige, bare lige for at sige, altså en ting er, at det er dårligt for, for Boeing, ikke? En anden ting er, prøv at, at at du er astronaut, og du får ligesom at vide, Øh, nå, men du skal, det er bare lige otte dage. Du skal det bare lige være der en uge op på yeah. ikke? Og du siger det videre til din kone, koner yeah. øh, kone og kæreste, så siger du, at I er, <laughs> I er tvillinger. Ja, bare rolig skat, bare rolig, skat. Jeg, kommer, jeg kommer, tilbage, jeg kommer tilbage næste mandag. <laughs> yeah. Ja, ja, og så, så, så må man, øh, jeg ved sgu ikke engang, altså, hvordan man lige kommunikerer det op, men øh, så må man lige få, på en eller anden måde få, øh, ja, få kommunikeret, at øh, det bliver sgu nok februar i stedet for, at jeg, ja. er, jeg er tilbage. Hvad siger ja. du til februar? Jeg håber, det er okay. Øh, det synes jeg, altså bortset det virker faktisk også en absurd lang tid. Altså sådan, hvordan fanden kan man, øh, hvordan kan man antage, jeg forstår, der har sikkert været nogle fejl på, øh, på det her rumskib her, men det er da også sindssygt, øh, der forstår man skal der ikke SpaceX, at de ikke sådan, er lidt mere omstillingsbrættet og så sige. Så lad os da lige hente, hente de her to gutter hjem lidt tidligere. Det, det var ja. meget, meget, meget lang tid, ikke? Altså det er jo om, ja. over fire måneder, de, eller om, om fire måneder, at de kan komme hjem. Ja, ja. Det er jo, det er vanvittigt. Ja. Men det er rigtigt, det, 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 havde, det havde sgu været skidt, det havde været skidt på hjemmefronten. Altså normalt så er det sådan lidt svært bare at få lov til at komme ud en, en dag, ikke? Ja. Eller en aften, og hvis du skal ja. så have overnatning med, så skal du lige have talt den op i noget tid, ikke? Ja. Så, ja. så en uge er lidt svært at få, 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 hvad hedder det, få hjem. Så fire, <laughs> fire, fire og en halv måned, det skulle nok være sådan det skulle ja. nok være endnu sværere. Så skylder man, man skylder dig hjemme bagefter. Ja, ja, så, så, når du kommer hjem på et eller andet tidspunkt fra den rumstation, så skal du selv have ungerne i, i fire og en halv måned, sådan, så, <laughs> så, hun kan få lov til, <laughs> så hun kan få lov til at gå op til en anden rumstation og være. Nej, det, er, det er crazy. Ja, ja det, det var så er også vanvittigt, at man op. Ja. At nu ved jeg ikke lige, hvor meget der er lave på den der rumstation, altså hvor fedt det er, men, hey, øh, det er ikke, det ikke. Ja, det er også... Og hvad, altså, jeg tænker også bare, hvad, hvad, med, hvad med grej og tøj og sådan noget? Har man ikke pakket til otte dage, eller hvad? Det er bare sådan, det, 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 sådan tænker jeg. lidt en... Ja. lidt... ja, det er jo sådan sindssygt for at vide, at uh, by the way, i stedet for otte dage, fire måneder. Ja. ja. Sådan det. Ja, ja så øh, for lige at, at, runde den af, så kan man sige, at øh, ikke så godt for, for Boeing. Øh, vi kan også øh, se, jeg kiggede lige i går aftes, øh, jeg kunne se, at aktien var nede med 38% procent øh, år til dato. Så øh, knap så godt, og jeg kunne også læse mig til, at øh, hvad hedder det den her fagforening, øh, har været ude og sige, øh, vi er klar til at tage det lange, det lange game. Så øh, vi bukker os ikke bare for for en lille smule. Vi øh, vi er klar, og, og vi, der er ligesom blevet sparet op i, i pengekassen. Så øh, så dem der strækker, de de får så lidt lidt løn, nok ikke af fuld løn, men de får øh, nogle penge hen, øh, så de øh, forhåbentlig er rustet til at kunne, kunne klare den strække, så lang tid det nu måtte tage. Og man kan sige, nu, ja, jeg kunne læse mig til, at øh, hvis, for, hvis de strækker i en måned, så vil det i hvert fald komme til at, at koste øh, Boeing en øh, milliard øh, US dollars. Øh, og ja, det er jo klart, altså hvis ikke der bliver lavet nogen fly, og de lever af at sælge fly, så, øh, så er det jo lidt uheldigt. Ja, det må man sige. Men Thomas, jeg tænker egentlig lige nu når vi lidt også var inde på det her med, med rumfart, så uh, måske skal vi lige uh, en anden nyhed, som vi faktisk ikke har snakket om at tage med, men som jeg synes lige uh, lad os lige nævne den også. Uh, og hvis ikke man har set det, så uh, synes jeg lige man skal hoppe ind og se. Uh, SpaceX, de sendte jo en uh, en raket, en uh, rumfartøj op i luften. Og øh, der er jo altid sådan en booster Der ligesom sørger for at raketten Den får ordentlig meget gas her øh, Når den skal tage lette fra, fra jorden Og den her booster har jo altid øh, Bare blevet øh, Den, den, den cutter man jo øh, På et eller andet tidspunkt når man er kommet højt nok op Og så er det bare skrald Altså så ryger den ned i havet eller et eller andet ikke? Og så kan man ikke øh, Så er så, så, så det løb kørt Men det der var der helt nye verdenshistorie Det var SpaceX De greb, altså de har ligesom satte, øh, hvad kan man sige, satte op, hvor det er meningen at den her booster, den så kunne blive grebet, hvilket den gjorde. Så i stedet for at man bare ser den her booster som en øh, one off, og så skal man bygge en helt ny forfra, så er SpaceX' plan, øh, og Elon Musk' plan, det er jo at øh, alle de her øh, dele skal jo kunne genanvendes. Så øh, nu må vi se, nu har de i hvert fald grebet den, og, øh, og hvad jeg kunne forstå, så øh, er man jo sindssygt glad for det, fordi nu kan man så gå videre til det næste, som jo så er at genbruge den øh, næste gang Æ, man skal man skal sende et rumfartøj op øh, og det, det synes jeg også og det det så fedt ud. Jeg ved ikke, Thomas, har du set uh, billederne, videoen? Mhm. Ja. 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 Så øh, det er flot. Det er flot. Jeg øh, jeg har faktisk ikke mere på... Øh, jeg synes lige, den med SpaceX, den var god lige at få med. Selvom... Øh, Enig? Selvom, ja. selvom det ikke lige var noget, vi havde ja. talt om. Ja. Men jeg synes det er meget fedt, at du lige får bare sådan gnet det aller sidste salt i sovet på boring, som du kunne. Så er det meget ja. fedt lige at sige, by the way, konkurrenterne ja. med SpaceX, det de klarer det faktisk ekstremt godt. Ja. Ærgerligt. Jeg tvivler på, at ja. uh, boringen, de greb deres uh, booster, uh, efter de sendte, uh, sendte en uh, raket op. Jeg vil også sige, når de engang de griber astronauterne, så, så, så virker det slut for, for, boosteren. Ja. Ja. Så med det sagt, Thomas, så øh, tror jeg faktisk, vi er ved at nå til vejs ende i, øh, i dagens episode. Jeg ved ikke, har du noget øh, her på falderimet? Nej, ikke umiddelbart. Jamen, så synes jeg bare, at vi skal som altid så sige tak fordi I har har lyttet med. Vi håber at øh, I er blevet klogere og har synes det har været et øh, et godt afsnit. Hvis I ikke allerede har gjort det, så vil vi altid sætte pris på enten en anmeldelse digitalt øh, eller det kunne også godt være, at man lige prikker en en ven eller en kollega eller en studiebuddy på skulderen og lige siger: "Kender du toplinjen? Fordi øh, det er her jeg får min." Øh, erhvervsnyheder fra, så øh, hvis ikke du allerede har gjort det, så vil vi altid sætte pris på det, og så kan man også sige, hvis øh, I falder over en eller anden nyhed øh, de næste par dage eller de næste par uger, så øh, hiv endelig fat i, i Thomas eller eller mig og sige, øh, hey det kunne være interessant hvis I tog, tog den her nyhed op vi, øh, vi lytter til øh, til de forslag der måtte komme ind og øh, ja så ser vi hvad der ellers sker af interessante, interessante ting den næste uge som sagt, vi går ind i regnskabssæsonen, så øh, jeg forestiller mig, at øh, der er sikkert øh, løbende, drøbvis over de næste par uger, så skal der nok komme øh, kvartalsregnskaber, som vi også lige tager et kig på. Ja, ellers så er det bare at sige tak, og vi lyttes ved i næste uge.